Hej. Hej, Frida. Hej, frække Frida. Nå, er det rigtigt? Fortæl, mor. Fortæl, mor. Fortæl, mor. Må jeg høre? Hvor har du fundet ud af det henne? Nå, det vidste jeg ikke noget om. Det vidste jeg ikke. Hvor har du fundet ud af det? Det var så sjovt. Det var så sjovt. Må jeg høre mere? Må jeg høre mere? Må jeg høre mere? Fortæl mig. Nå. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg ikke på. Nej. Nu kan du grine med mig, Flombær. Nu kan du grine med mig, Flombær. Gør det? Jo, det tror jeg, du gør. Jeg tror, du kan grine med mig. Jeg tror, du kan grine med mig. Nå, gør du ikke det? Er det ikke en joke? Er det ikke en vits? Jeg synes, du griner.